Jeg er Nette Plenge. Jeg har specialiseret mig i professionelle samtaler på arbejdspladser. Det kan være, der er ligesom 3 hovedgrupper. Samtaler med enkeltpersoner, det vi kalder de vanskelige samtaler, når man skal levere en kritik eller en svær besked til et andet menneske, og gerne vil gøre det både hensynsfuldt og hensigtsmæssigt. Der hvor man går som katten om den varme grød og måske får leveret beskeden så meget pakket ind, så den slet ikke trænger igennem. En anden type samtaler, det er de større møder, det der finder sted på møder, hvor man mange gange sidder og tænker, hvor ville det være meget bedre at bruge min tid ude på selve arbejdspladsen, fordi beslutninger aldrig rigtig bliver truffet, eller de aftaler man laver, sidder man inderst inde og ved godt, de bliver jo aldrig gennemført osv. Emner der kommer igen og igen, samtaler der går i ring. Det er det, jeg kan hjælpe jer med at komme langt bedre igennem, så jeres møder bliver produktive, kreative og effektive. Og for det tredje arbejder med de konfliktfyldte samtaler, med konfliktmægling eller konflikthåndtering, hvor I både kan få en hjælpende hånd til at blive bedre til at forebygge de konflikter, der må optræde, hvordan I vil tage hånd om dem, men også det at hjælpe jer med at få ført samtalerne der, hvor konflikterne har taget over. Og jeg arbejder på den måde, at jeg altid tager udgangspunkt i det, der er aktuelt for jer, hvad enten det er som en form for sparring eller coaching i forbindelse med aktuelle emner, eller kurser med øvelser og træning, eller på anden måde kan jeg tilrettelægge forløb sammen med jer, som lige rammer i forhold til de problemstillinger, I sidder med.